Har en grotte der. Det var som om, at den der grotte, den bare lige fløj ned i hovedet på mig. Yeah, right. Det er fordi, der er gravel. Det er jo ikke gravel, der flyver ned. Nej, men så er gravel, du bliver sådan hoppet som sådan over landskabet, så falder bare lige pludselig ned. Sådan en kæmpe hoved. Det der med at falde ned i huller, det har jeg det med. Så vil du have den her. Det er ikke ret en stort hul, det her i hvert fald. Få lige flytte dig. Nej. Hej. Hvis jeg skal være en rigtig douchebag, så skal jeg bare også bare gøre sådan her. Nej, jeg kunne ikke tårt tilbage. Ja, hvad fanden er det der? Nå, det er din lillebror, der er der. Ja, skridt. Hvad retning skal I for at komme hjem? Hvad fanden var det for et outfit, han havde på? Det så faktisk ret lidt ret nobel. Ja, den der kylling kan jeg godt huske. Den krydser jeg for et stykke tid siden. Og der lootede jeg. What the fuck? Seriøst, hvis I ikke kan finde hjem herfra, så er det et eller andet galt. Jeg har ikke brug inden for det her. Det var det, jeg sagde. Der er casual. Har I fundet hjem, eller hvad? Ja, jeg har fundet retning i hvert fald. Okay. Jeg skal lige se, hvad der er outfitterne på. Det er sådan en lille et. Kæft, det er grimt. Det minder mig lidt om ham, der i en video, hvor der er en, der tog, der er en 6-årig på Minecraft. Han har også sådan noobet outfit på. det er også lidt, kunne jeg godt lide. Jamen, den video. Du nåede ikke engang at se det hele. Nej, men... Har nogen, der har en politisk diskussion her? Nej, okay, de kigger på mig i stedet for. Jeg burde fandme bare sende ned i brønden. Der er en trippelseng her, fordi så fed er Tim. Ha! Ja, det er faktisk rigtigt. I virkeligheden der er han ret fed, men det er vel sådan, han er lidt Cartman-agtig, for det ikke skal være der. Også humørmæssigt. Tak for lort. Ved du hvad, det passer ikke. Mere Randy Marsh, men... Så nu begynder jeg snart at græde. Seriøst? Det har vi her med, at vi har fået ham til at græde på gangen efterhånden. Næste gang, der smider vi et facecam på, så kan I få på hans skue og alt det der shit. Ah, der det er det, tryk af, hvad vi er. Det er noget, der er bredt linse, der skal på, før der er plads til Tim. Wait, hvad er det sådan noget fisheye shots? Tim sidder bare og tuder lige nu. Han har slået sin mikrofon fra og begyndt at tude. Nej, kick by operator. Hvad skal jeg lave? Nej. Uha. Ej, det må du undskylde. Jeg vidste ikke, du blev så nemt stødt. Det er ikke sjovt. Du skal ikke blive med mig. Vi skal lave nogle flere ovne her, skal vi. Nå, rå bøf. Det er altså ikke det, vi lægger ind med for det meste. Så rotten flesh, det er vi til gengæld gode til at samle ind. Ja, vi har også mange vegetariske produkter efterhånden. Ja. Det vil ikke gå godt, det her, så... Hvordan er det? Forlader vi village, eller hvordan kommer det til at foregå? Ja, vi flytter ud på et tidspunkt. Lige nu har vi bare sådan en lorte lejlighed, som vi er i. Altså, jeg bruger den til en egen golden farm på et tidspunkt. Så du kan slagte dem, eller hvad? Jeg synes, du har meget mere at udnytte din, dem der ikke gør noget. Oh. Villagers og witches og iron golems. Oh. Det er faktisk et sygt koncept. Jeg tænker nogle gange lige på, hvad fanden ham der udvikleren, de har haft i bagtanken, da de lavede det her spil. Oh. Ja. Det kan man da godt sige. Og? Oh.
Jeg skriver lige en sms lige nu, så er jeg lidt stille. Filmer I nu, eller hvad? Ja. I måneden, ja. Det er første gang, jeg ligesom er på YouTube. Du sagde jo, du ville være ret stille for og sådan noget, men du har egentlig næsten været den, der snakkede mest. Det, og prøv at høre, det der med, at det er første, min første video, jeg har været på YouTube før. Har du det? Ja. I følte dengang, jeg var til Minecraft. Tag din med video, nå, din bytte om, den er poppet. Han vil bare filme sådan til Minecraft, det er ikke rigtigt. Han er ikke bare kommentator før. Nej, det har jeg ikke, men jeg har været på YouTube. Jeg er på YouTube i går. Flyt dig, din. For. Slå ham ihjel for helvede. Og I siger... Ja, okay, han bytter bare ihjel. Du udnytter ham. Vi laver det mindst en human død over for ham. Ja, han skal bare flytte sig, så dræber jo. Ej, det er ligesom hende der, som jeg spiller Minecraft med. Hun er også sådan helt... Ej, hvad laver du? Du må ikke slå den ihjel. Hold op. What? Og sådan helt... En, du spiller Minecraft med, eller hvad? Hvad? En, du spiller Minecraft med, eller hvad? En af mine veninder. Eller ja, det er så min kæreste, som det... Ja. Ja, ja. Team begynder at snakke om, at jeg kommer under tøflen og så videre. Skal de vælge ud af skabet i den her udsendelse? Hvad? Sandhederne bliver afsløret. Jeg tror faktisk ikke, at hun ser vores video. Jeg tror ikke, hun kender til, eller hun kender ikke navn på det. Hun ved godt, at jeg filmer, men hun ser det ikke. Det kunne være nogle andre sider, du uploadede på, jo. Det kan være der, hun kigger. Det er ikke sådan, at jeg siger. Hun ved også godt, at jeg er på Twitter, men altså... det... Har hun ikke lige så kommenteret på, hun også vil gå på. Hvor fanden er det, så godt nok tid, det her? Dræber sgu da ikke køerne, gør du? Er det ikke meningen? Nej, for fanden. Nej, der er beep. Det gør man da i virkeligheden, så giver du lige en boldpistol, så får du safe. Ja, men du breeder først, Kyle. Det der jeg sgu ikke lige tænkt på. Jeg troede, de kom automatisk. Nej, det gør sgu da ej. Jeg stod bare, at de spawnede sådan automatisk. Har du dræbt alle køer i det her område? Ej, jeg har ikke været i gang med så mange. Ja, for fanden nu. Nej, kun 22. Kun 22 eller sådan noget. Nej, fordi jeg har sgu ikke ramt mig. Jeg har 6 raw beef på mig. Ja. Det er vel 3 køer. Tim, hvor fanden nu regner det? Det er din skyld. Det er bare lidt træls. Det er typisk meget bare. Så får du den ko herind, for helvede. Fanden, den er dum. Kan ikke bare gå ned og mine? Det er meget bedre sådan. Så skal jeg lige finde dig hen, jo. Det kunne næsten være, at jeg skulle lave sådan en vælsystem over til vores base der, sådan herfra. Det bliver godt nok dyrt, men okay. Det er bare nedlægges, vi skal rippe den her landsby for i skud, så. Det har vi nok gjort. Så er det bare skride. Og så bare tale deres... Og nu siger jeg ikke er human, at du siger, at I slagter på en human måde. Jamen, vi slagter dem jo bagefter, du lader dem bare stå, hvis det... Oh. Så var der sgu kul der. Alt her er drevet kul. Ja, ikke hvis du spiller med mods. Hvorfor har du klæde i dem alle sammen? For det skal jeg da lave. Det skal jeg da have, mand. Det skal jeg da have. Jeg skal lave noget beef nu. Nå, for fanden da. Jeg vil have mad, hva'? Jamen, jeg har da allerede mad. Der står sådan en butcher heroppe på en seng. Ej, han giver rå på porkchop for en emerald. Det laver en. Han skal have på porkchop for emerald. Så man giver ham og får en emerald. Det er ret fedt. På porkchop, det er... Jeg troede, han skulle emerald for porkchop. Porkchop, er det gris? Jo. Der er en, hvor du skal have 26 wheat, for så får du en emerald. Ja, det er okay, eller hvad? Altså... Ja, det... Det er free resources for...
til Emerald. Jeg så altså en video. Det var så godt nok lavet på Xbox, men der var det... Der var ligesom en, der viste, at man kunne lave sådan en Emerald farm. Ja, ham der med weed. Det er at lave sugarcanes. Lave en kæmpe sugarcane farm, og så ellers bare nærmest lave en... sådan en arbejdslejr for dem der... Og igen, dem, så kommer det. Nej, men det var det, han gjorde. Jeg siger ikke, at det er noget, jeg har tænkt på. Og den... Jeg får prøvet, okay, jeg vil gerne indrømme, at jeg prøvede det, men altså, jeg prøvede at se, om det virkede, men jeg kunne ikke rigtig få dem der hus til at... Til at, vel, ligesom at... Få dem til at spawne dem der villages. Og så ud af sugarcane, så fik man papir, og så kunne man ellers, trade papir. Nå, der, for, ja. Der er der også en der, som skal have kylling for, en emerald. Så flygter der for fanden. Det kan være godt. Fuck, så... Skal han bare æg, eller hvad? Nej, jeg skal have... kylling. Okay. Det er da godt. Jeg vil have samlet weed sammen til en emerald. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det, men... Ej. Det er da godt tilbud. Selv er weed. Emerald, det gør ikke rigtig noget. Udover det skal være så utroligt sjældent. Ved I det, om det hedder weed, eller weight, eller hvad fanden man udtaler det? Nej, ingen idé. Det hedder weed. Men det hedder weed, ja. Det er da det er confusing. Hvad man siger, det er sgu nervierende. Nej, det er ikke noget græs, det hedder også weed. Der er en, der hedder, det egentlig giver glowstone her. Her har man her med... til weed. Emerald. Jeg fik en emerald, haha. Hvad kan man bruge det til? Til byt? Det mener jeg, det er ikke meget til byt med. Jeg kan få glowstone af ham her, for en emerald. Ham her skal 21 weed for en emerald. Det er ret... der er en her, der skal have 19, og en her, der skal have 21. Er det godt, eller hvad? Ham her, han er grådig. Han skal have 21. Ham her, han skal kun have 19. Det er ret. Skal vi ikke slå ham grådig ihjel? Nej. Du stopper i. Nej, han laver ham en lorte deal. Vi kan lige så godt slagte ham. Nej. Ja, der er en, der giver et bedre tilbud. Deal eller no deal. Der ringer hvem med til banken. Nej, nu stopper I. Stil eller nødde I jo. Nej. Der er i hvert fald en, der ikke ved, hvordan man tager forretningen der. Han kan godt bruge at komme på handelsskole. Prøv at høre her, ikke tænk, mand. Udbyde lige med efterspørgselen. Der er fandme noget, den fyr ikke har lært. Så skal du fandme snart lære at spille computer, mand. Mig? Jeg ved godt. Nej, ikke dig, Rasmus. Hvad? Du skal ikke komme og sige, at jeg skal op på handelsskolen. Ja, det er også godt. Det er ham her villager, der skal gøre det. For fanden jamen, dårlig og I dræber ham bare ikke, det gør I ikke. Der er en her, der skal have tre emeralds for sådan en der laver ild. Det er jo flokdyr, dem her. De går fire samlet. Så du kan ligesom ikke få madskilt. Oh.